Kom her, Becky. Jeg er sulten. Ja, du er altid sulten, lille skat. Og jeg er så tørstig. Ja. Bag farmen til mig. Slap af, lille skat. Entrance behind the bell tower. Så er der sgu åben. Nej, det er åben. Lad os prøve at se. Det er der. Hvorfor gør vi så ikke derind? Det gør vi også. Det er der, hvor jeg prøver op og kigge. Der er også køligt inde. Det er der altid en domkirke. Ja, det er derovre. Ja, jeg så det godt før. Mor, det her! Jamen, der kan vi ikke købe nogen flaske, skat. Prøv at se, det der, det er kirketårn. Det er kun tårn, klokketårne. Er det ikke stort? Og prøv at se, hvor flot det er. Prøv at kigge op, Becky. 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 Ja, nu skal vi lige... Nu stopper du. Jeg har jo sagt, hvis du ikke kan finde ud af at gå, så kan du heller ikke finde ud af at gå i svømmehal eller svømmepool. Jo, det er det. Ja, men nu må du lige vente.